Fjordenkontrol. Langt ud af land og læge her. What the fuck? Nej. Oh my god! Oh jeez! Oh my god! Hvad fuck ser jeg på? No fucking way. Prøv at se, han dipper nu. Han ved godt det over. Hvordan blev det der, Hans? Hva? 0. Okay, Mads, hvis jeg tør nu, så tør jeg. Nej! Det blev en fucking. Værsel! Ind i zonen! Du skal ikke løbe ud i zonen! Er du dum eller hvad? Ja. Værsel, hvad fuck laver du? PARTON! PARTON! Ja, ja. Du går også i den her, ikke også? Ja, ja. Den er jeg kører A'er, ikke? What? Måske bare udlægge det andet dæk og så om bagved sig. Tak Johnny for mig. Hey, det er jo rigtig, hvad jeg har tænkt af det. Jeg skal gå nu. Ja, hej. Du må streame på din telefon, ikke? Du kan bare det. Basically, Seps Altos, Seps Altos. Den var det. Tak for liftet, mate. What the? Hver eneste gang, jeg har sluttet en idé, når jeg bare lige har sådan 10 sekunders pause, og så prøver jeg ud for at høre den der sang der. De skal komme ud til at få den på hjernen, så det var mørkt. Oh,